rigtig hjertelig velkommen til den her vlog, som er den første vlog fra mit nye, gamle hjem. Nogle af jer husker måske, at jeg har boet i lige præcis den her lejlighed før. Det er vel en 4-5 år siden, eller noget i den stil. Dagens video er betalt og sponsoreret af The Vintage Bar, og indeholder derfor reklame og en rigtig spændende unboxing senere i videoen. Jeg har også nogle designer ting, jeg skal sætte til salg. Det kan man nemlig også på The Vintage Bar nu, men mere om det senere. Lige nu, der har jeg lige skulle sådan vågne op og føle mig som mig selv. Jeg har nemlig, ja, hvad er det, en lille uges tid siden jeg flyttede, og lige efter jeg flyttede, der blev jeg simpelthen bare ramt af helt klassisk oktoberforkølelse. I kan måske høre det lidt på mig stadig, men i dag er det meget bedre, så jeg tænkte sådan, jeg skal have sådan en mellemdag, hvor jeg lige får catchet op på nogle af de ting, jeg er kommet bagud med, fordi jeg ikke har været helt på toppen, og lander i den her lejlighed. Der kommer en separat video, jeg arbejder på, også fordi jeg ikke er færdig lige nu. Forhåbentlig er jeg sådan nogenlunde færdig med The Basics næste uge, så den video kommer næste uge, som bliver, ja, mere eller mindre fra start til slut af flytteprocessen. Så der kommer I til at se mere af selve lejligheden. Altså, jeg kommer selvfølgelig til at vise jer den, fordi vi vlogger i dag. Men det er bare for at sige, at detaljerne kommer der. Ja, det har været en stor omvæltning, og mit immunforsvar sagde ligesom i hvert fald helt klart, at jeg skulle lægge mig ned. Og så har jeg også bare sådan haft mange tanker. Det er som om det der med, at det rammer nu, at jeg er flyttet for mig selv. Efter så mange år, jeg har boet sammen med min kæreste, som er i London nu og arbejder. Fordi her imens jeg har været hos mine forældre og været i Spanien, tror jeg bare, det her med at føle som sådan en mellemfase. Så nu er det sådan egentlig, oh lord, men I also love it, så det er fint. Så der har bare lige været mange ting, men det første, jeg skal nu, er, at jeg skal over og handle lidt ind. Jeg vil gerne på et tidspunkt have lavet en plan, hvor jeg handler lidt større ind, men jeg kan simpelthen ikke overskue det lige nu. Så lige nu starter jeg bare lige med at finde nogle ting til aftensmad i dag, og så tror jeg, jeg vil købe en sådan nem ret til frokost, nok en suppe eller et eller andet lækkert, jeg særlig, hvad de har derovre. Men det vil jeg nemlig gerne gøre relativt tidligt, fordi det er lørdag i dag, så især den her video dagen efter, ja, jeg filmer den, og der bliver relativt busy der, hvor jeg skal handle. Så ja, det er bedst at få det gjort først for mig. For mig, og især lige nu. Jeg vil lige prøve at lave en nogenlunde liste. Jeg har en drøm om, eller ikke en drøm om, en plan om, at jeg gerne vil prøve at lære at lave sushi-ris. Så det tænkte jeg egentlig kunne være et meget sådan hyggeligt projekt for i dag og til aftensmad. Så der skal jeg lære at skrive ned, hvad det er, man skal bruge til det. Og så er en spændende køkkenmaskine, jeg gerne vil have. Og jeg har brug for en vaffelmaker til 100 kroner. Måske. Så er jeg tilbage, guys, og jeg købte en panini maker. Ikke en waffle maker for nu, men altså den her kostede 100 kroner, og det var i Bilka øvrigt. Og den ved jeg, jeg vil bruge, hvor det der med den der waffle ting, jeg godt bliver bekymret for, om det er sådan noget, jeg laver helt vildt i en periode, og så ikke laver igen. Så købte jeg også en stavblender, fordi jeg gerne vil til at lave suppe. Lige nu har jeg dog købt en købesuppe, fordi jeg stadig er lidt træt i det. Men næste uge tænker jeg helt sikkert, at jeg skal i gang med at lave suppe. Det elsker jeg. Jeg har altså nogle videoer fra sidste år, hvor jeg viser det. Så købte jeg et fad, fordi at, jeg mangler simpelthen en kasse med køkkenting, jeg ikke har kunne finde nogen steder under flytningen. Og jeg ved, at jeg har pakket køkkenting ned, but they're not here. Så jeg er nødt til at starte lidt fra scratch med nogle ting, som jeg ellers har haft med mig. Fordi de bare ikke er dukket op. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Om det kan være sådan under flytning den ene eller den anden vej. I don't know. Men i hvert fald havde jeg brug for et fad til at lave sushi-risene i. Eller mammebønner. Den her suppe til frokost, den købte jeg også den anden dag. Og jeg synes, den var rigtig god. Og den havde i hvert fald et højt procentdel af, hvad siger man, af grøntsager, og jeg har drukket mange kopsupper, mange kopnudler her de sidste par dage. Men jeg vil gerne have noget, der faktisk havde noget med grøntsager at gøre. Så der så jeg bare den her. Virkede som om, den var der henad i hvert fald, mere end de andre. Hver ting til sin tid. Laks til i aften. Noget kalkunbacon, jeg vil spise til min suppe her til frokost. Sushi-risene. Eddike til sushi-risene. De her små miso-supper er noget af det, jeg har
spist, drukket er det jo nærmere rigtig meget her, imens jeg var syg, og jeg kan også bare rigtig godt lide det, så jeg ikke er syg, som sådan en lidt varm snack. Og en chili mayo. Og hvorfor skal vi have ris og laks i aften? Det skal vi selvfølgelig, fordi at jeg har været på TikTok og har set den uundgåelige laks og risret. Nå ja, så købte jeg også de her, da jeg så dem, fordi jeg fik lyst til dem. Suppe færdig. Og så vil jeg lige, imens jeg spiser den, kigge lidt på det online kursus, jeg vil at tage, fordi at det er nemlig kommet bagud med her, mens jeg har rejst, flyttet, været syg. I øvrigt, tricket til at lave bacon, uden det sviner alt for meget i ovnen, er at bruge to lag bagepapir, så et under og et over. Works like a charm, det er min mor, der har fortalt mig det. This short-term discomfort is gonna lead to long-term pleasure. And then you can make that a belief, and here's the cool shit, you make that a belief and then imprint it into your subconscious mind and then actually be able to think that way on autopilot, which is kind of where I'm at right now. And it doesn't mean that just mind also plans for the future and analyzes the past. I'm not showing you everything this year, so I'm going to show you things that I wouldn't teach and I wouldn't agree. Så har jeg kigget lidt på det og fået noget frokost, og nu tænkte jeg, at det var tid til at vise jer både, hvad jeg har valgt fra The Vintage Bar, og hvad jeg sætter til salg derinde. Mange af jer kender formentlig efterhånden godt The Vintage Bar. Jeg har kendt til dem i mange år, og kender også dem, der har startet det, så derfor er jeg super glad og taknemmelig for at kunne indgå det her samarbejde med dem, som de af jer, der følger med på Instagram, i hvert fald allerede har set derinde. The Vintage Bar sælger, selv sagt, som navnet siger til de af jer, der ikke ved det, vintage ting, og mere specifikt vintage designer ting. Men noget, der er nyt derinde, er altså, at man også kan sætte sine egne ting til salg. Og det har jeg gjort. Og jeg er generelt glad for løbende at sælge ud af mine ting, men jeg har det også meget sådan, meget af mit tøj, der er bare sådan, det sælger jeg skulle gå til en god deal. Det er, hvad det er. Det har jeg det godt med at komme videre til nogen, der får et scoop. Men med mine designerting, der er jeg sådan lidt mere precious about it, og vil gerne føle, at jeg får en fair pris. Og derfor så ser jeg helt klart en fordel i at lægge tingene op på et sted som The Vintage Bar, hvor at folk, der specifikt ligesom gerne vil købe den slags ting, eller eventuelt søger efter specifikt den vare, man lister, allerede findes, og ligesom er indstillet på, ja, at shoppe designer. Fordi i forbindelse med flytningen, der tog jeg både en stor gang udsmidning, da jeg pakkede ned, men da jeg så pakkede ud igen, kunne jeg godt se, yes, det er tid til runde 2. Og det tænker jeg er meget normalt for mange, der er flyttet. I øvrigt måske ikke kan høre opvaskemaskinen i baggrunden, det beklager jeg. Jeg har lige sat den i gang. Det er så altså super nemt at sætte sine ting til salg inde på The Vintage Bar. Man laver et lille opslag, hvor man så uploader billeder og skriver de detaljer, der nu engang er til produktet, og så bliver den godkendt af The Vintage Bar. Og varen sendes til The Vintage Bar først, som så sender den videre til køberen. Det gør jo så begge veje, så det vil også sige, at, at hvis du køber noget, som er taget til salg på The Vintage Bar af en privatperson, og ikke af The Vintage Bar selv, jamen så bliver den altså også tjekket af dem, for at den bliver tjekket, at den er i den stand, som der står, at den matcher billederne, og selvfølgelig ikke mindst, at den er 100% ægte. Nå, men jeg fandt lidt forskellige designer, da jeg så ryddede ud, så simpelthen var videre i teksten. Og det første er de her Gian Vito Rossi sandaler, som er mega smukke. Jeg får dem bare ikke brugt nok. Så har jeg den her Dior-taske, som jeg har været rigtig glad for i øvrigt. Den kan have en vandflaske og fitte ret mange ting. Den sidder på skulderen. Man kan egentlig også godt få den sådan her, så sidder den bare, ja, meget højt oppe her, men det er meget rart at vide, at man kan det, synes jeg selv. Det er en gammel sag, den har været brugt med kærlighed, både af mig og dem, der havde den før, kan man se, og det afspejler prisen sig selvfølgelig også. Men jeg tog bare ikke mig selv i at række efter den her, og har nogle nye ting, jeg har kigget på, så på den måde, så er det jo sådan meget fint, at man kan sælge noget videre og shoppe noget nyt vintage i stedet. Så har jeg mit sorte Valentino armbånd her. Det er bare ikke så meget min stil, det her mere. Altså, det var det på et tidspunkt, men sådan er det jo nogle gange. Den har den her lille ting
man lige skal have repareret for, at det er 100%. Man ser det egentlig ikke, når man lukker den og har den på. Men det skal man selvfølgelig lige være ops på, og har jeg også skrevet i detaljerne derinde. Og så har jeg to ting, som jeg har det sådan med, jeg vil sælge dem til en pris, jeg er tilfreds med, eller slet ikke. Og det er min Burberry-jakke. Nu har jeg prøvet at lægge den op, så må jeg se, om jeg finder den rette køber, der synes, den er det værd. Jeg synes, den er værd. Fordi hvis jeg ikke kan få det, jeg synes, den er værd, så vil jeg hellere selv beholde den, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men jeg får den simpelthen ikke brugt nok i forhold til, at det er et ret dyrt item i min garderobe. Så nu vil jeg prøve at lægge den op og se. Min primære årsag til det er simpelthen, at det er meget sjældent. Jeg rækker efter den her jakke på grund af tykkelsen på det. Det er virkelig en tynd overgangsjakke, og jeg er en kuldskær person, så ja, det er bare ikke særlig mange dage om året i Danmark, jeg egentlig føler, den er egnet sig til vejret og til mig. Men den er fandme flot. Så derfor så vil jeg også kun af med den, hvis det ligesom er til den rette pris, fordi ellers er jeg sådan set glad for at have den i min samling. Og det samme gør sig gældende for den her Chanel-taske, som egentlig ikke er så gammel, men det der simpelthen er med den, og med den her farve generelt, har jeg fundet ud af, jeg synes ikke, den farve klæder mig. Jeg er ikke en beige person. Altså, man ved godt, jeg har ikke en taske på, ligesom jeg har en trøje på her. Men ja, der var mange af mine sådan beige ting, og det har også været meget en trend på Instagram og sådan noget, I ved, det her beige look, som jeg selvfølgelig har følt mig inspireret af, men jeg bare sådan, jeg synes faktisk ikke, det er pænt til mig, og hver gang jeg tager noget beige på, så føler jeg, at jeg bliver sådan washed out. Så derfor er jeg faktisk ved at purge min garderobe for beige ting. Og det her er så en af dem, der jeg stod og kiggede. Ja, så måtte jeg være ærlig med mig selv og sige, at jeg ikke rigtig rækker efter den, simpelthen på grund af farven. Og jeg elsker modellen. Altså, hvis jeg kunne gøre det om, ville jeg købe den i pink. Eller måske endda sort, fordi jeg elsker modellen, jeg elsker alt ved den. Men det er simpelthen farven, som ellers er en klassisk farve, og en farve, jeg ved, mange er glade for. Det er bare sådan en åbenbaring, jeg har fået, at beige er not for me. The Vintage Bar tager, ligesom de fleste andre af den her slags platforme, et cut. Og deres cut er på 25%. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad mit hår ved i dag. Men jeg har også valgt en taske fra The Vintage Bar selv. Så de har jo virkelig et fint udvalg af vintage tasker. Man kan gøre sig nogle rigtig gode deals derinde. Og de har et virkelig bredt udvalg. Ja, jeg har efterhånden været into vintage i en 3-4 år i hvert fald. Og ja, det er min foretrukne måde at shoppe designertasker efterhånden på, fordi jeg synes, man kan finde nogle unikke ting. Og jeg kan godt lide looket. Jeg er blevet rigtig glad for, først og fremmest, at man får nogle rigtig gode deals tit, men også det her med at give noget gammelt et nyt liv, synes jeg bare er super fint. Så nu skal I se, hvad jeg har valgt til efteråret. Og noget, jeg altid vender tilbage til næsten hvert efterår, og det kan godt være, at det sådan lidt kommer og går i, hvad kan man sige, mainstream trendiness, men noget, der er her for at blive, det er det Louis Vuitton canvas. Jeg skal sige det, fordi den var pakket så fint af. She's so cute. Det her er pochette accessoire. Jeg tror, jeg siger det rigtigt, ellers så pochette accessories. I don't know. Men en rigtig klassisk model fra Louis Vuitton, der også har fået en revival. I ved, i den der version. Jeg ved faktisk ikke, om de kalder den det samme eller hvad, men den, hvor der ligesom er to på, og den går crossbody, som de sælger i butikken nu. Men jeg har faktisk allerede den her i hvid multicolor, som er et af mine favorite vintage fund of all time. Så nu er de veninder. Men grunden til, at jeg også gerne vil have den i den her farve, er fordi jeg synes, den er enormt klassisk og cute, og fordi jeg ved, at den her model altså faktisk godt kan have noget i sig. Det er en mini-taske, ja, men jeg kan godt have min telefon, jeg kan godt have min punktkort, når altså en meget lille, jeg ved, korthuller på en lipgloss og sådan tage ud med den agtigt. Og så har jeg også selv i forvejen en rem til fra min Speedy, som faktisk er til reparation. Min baby Speedy. Nu har jeg snart en hel familie af babytasker. Så jeg har faktisk glædet mig til lige at se, hvad jeg ser. Se nu der. That is cute. Jeg har lige prøvet at finde et hjørne her til jer, der ikke er alt for rodet.
Men se, så jeg kan både bruge den sådan her, altså det her var en, jeg havde i forvejen, eller man kan købe dem separat til den måde, jeg typisk ser den her solgt på vintage. Men jeg har også den hvide alene sådan her, og der kan jeg også sagtens bruge den, man har den jo så bare i hånden, eller sådan under skulderen, ved Y2K-style. Men det her gør så altså, at egentlig det, jeg tænkte var, at det er en aftentaske, en byentaske, når man har den i hånden. Men sådan her bliver den også lidt mere praktisk everyday wear. Altså jeg kunne have den på nu, når jeg går en tur, når jeg bare lige skal over og handle og har den lidt ved siden af-agtigt. I ved, en god lille crossbody-taske, og det har jeg faktisk manglet. Jeg har ikke rigtig noget i min taske-garderobe, der udfylder den her funktion, som den gør, når den er crossbody. Så det var altså mit resonemang bag den her, jeg stod mellem. Den og en klassisk speedy, som jeg helt sikkert også skal have i min samling en dag. Men for nu, der var det altså den her, jeg følte var mest funktionel og brugbar og bare cute til efteråret. I ved med flotte jakker udover. Så ja, love this. Nå, men kæmpe yay til den her nye taske. Og så glæder jeg mig til at se, hvad der sker med de ting, jeg har sat op. Det kan også være, at der er nogle af jer, der er interesseret i dem. Og som føler jeg inspireret til at uploade jeres egne ting til The Vintage Bar. Jeg vil efterlade et link både til nogle flere af de her babyer, hvis nogle af jer blev inspireret af det. Og til de ting, jeg har sat til salg derinde. Nå, jeg har lige fået en besked om, at Dior-tasken er altså solgt. Så det virker, det her det er jo inden jeg har brugt jer og min platform, eller hvad man kan sige, til at sige, at jeg sælger mine ting. Så der er altså folk, der browser og shopper ens ting helt af sig selv. Nu vil jeg gå en tur, og jeg er muligvis lidt overkill med mit tøj i forhold til, så koldt er det ikke. Men vi tager ikke nogen chancer, når vi lige har været forkølet, eller stadig lidt er det. Så på vejen tilbage skal jeg også hente en boks med internet, som jeg skal se, om jeg selv kan finde ud af at sætte op. Og så skal jeg lige nu med den her skrald. Så. Og any other day, så havde jeg taget min nye taske på, men i og med, jeg er nødt til at have jer med. Jeg er nødt til, i og med, jeg gerne vil have jer med, så har jeg lige taget en lidt større. Jeg har lige lavet en varm kakao, taget hyggesøve på, og nu vil jeg prøve at sætte internet op. Det har jeg aldrig gjort selv før. I am a strong, independent woman. Jeg fik for internettet op, at den er en åndssvag grund, at jeg ikke kan nå på nogle af de stole, jeg har, der hvor jeg skal. Not so strong independent. Og altså guys, ting everywhere. Men jeg tænkte faktisk, at jeg ville lave min sushi-ris klar. Bare så det kun er laksen, jeg ligesom skal tegne, når jeg er sulten senere. I og med, at jeg ikke har gjort det her før. Jeg følger egentlig bare sådan en helt basic opskrift, jeg har fundet inde på Coop. Jeg tænker ikke, jeg viser jer det trin for trin, for jeg kommer virkelig bare til at følge den. Og så hvis det her er noget, jeg bliver glad for at lave, eller finder et tip til at lave, skal jeg nok vise jer det. Men for nu, der er det bare first time. Okay, herunder er risene. Og de er næsten klar. Det var godt, jeg gik i gang der. Jeg troede endda, jeg ville skulle stille dem i køleskabet og sådan noget. Men det tog lige lidt tid. Og nu vil jeg sætte min laks i ovnen. Prøver lige at finde ud af, hvad jeg skal se. Jeg overvejer lidt at se Black Widow igen. Jeg så den på min fødselsdag. Men nu har jeg lyst til at se den igen. Jeg er rigtig tilfreds med konsistensen på min ris. Smagen. Jeg synes ikke helt, den er der. Men det, altså, det smager fint. De smager bare ikke af sushi-ris. Jeg har fulgt opskriften. Så I don't know what it is. Okay guys, så det her er ikke verdens mest charmerende lys. Jeg har stadig ikke nogen lampe sat op herovre. Men vi har sushi ris blandet sammen med laks, chili mayo. Så har jeg addet lidt ekstra chili og salt. Jeg vil gerne have lidt kick i det. Det føler jeg er godt sådan i halsen, når man har det lidt sådan her med lidt spice. Og så har jeg bare lige taget de veggies, jeg havde købt tidligere i dag og blandet sammen med. Så det her, det er selvfølgelig
Den originale inspiration kommer fra hende, Emily Mariko, tror jeg, man til hendes navn. I hendes variant, der kommer man så en isterning ovenpå og kommer det i mikroovnen, og så er det noget med, at isterningen ikke smelter. Men jeg har ikke en mikroovn, og jeg har bare lyst til det sådan her. Sove ud, så jeg går egentlig bare tidligt i seng nu. Man føler, at jeg har haft en god dag, hvor jeg er kommet lidt på benene igen og har fået ordnet nogle ting herhjemme og på computeren og slappet af og hygget mig og unboxet og solgt en taske. Så all good. Husk at tjekke The Vintage Bar ud, både for at shoppe og for at sælge. Der er mere info i beskrivelsesboksen. Og så ellers bare som altid tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil være med igen næste gang. Hej hej!